Goddag igen og velkommen til vores ugentlige rundtur her i regionen. En af de rejseformer, som jo virkelig er blevet en succes her over de sidste 10-15 år, det er krydstogt. Og det er nok fordi, man har været muligt at komme rundt omkring til destinationerne, hvor skibene sejler fra, til billigere og billigere priser med flyselskaberne, og også de forskellige skibe bliver større og større, og dermed også kan gøre det til bedre og bedre priser. Men jeg tror, de fleste af os så jo her for halvandet år siden, hvordan skibene bare lå til ophugning eller lå for anker rundt omkring over hele verden, fordi det hele bare lukkede ned, da covid-19 kom. Nu her, halvandet år senere, så er der faktisk flere rederier, der er kommet i gang igen. Og på Vagabonds store rejsemesse ude i Bæltercenteret her for 14 dage siden, der fik jeg en snak med Torben, som er account manager for et af de helt store rederier. Og jeg fik lige tid til lige at snakke lidt med ham om, hvad så, hvordan og hvorledes kan man komme afsted, hvad meget sejler med, hvor sejler jeg fra osv. Og det er faktisk meget interessant, så hvis man sidder og ikke rigtig ved, om det er noget, så er det i hvert fald rigtig godt at følge med i det interview, vi har her, fordi der kommer vi igennem hele spektret af de spørgsmål, der kan være omkring et krydstogt. Så rigtig god fornøjelse. Torben, du er nok en af dem, eller den branche i hvert fald, man har hørt mest om, og hvor hårdt det har været for jer. Fordi krydstogter, der kan man jo se billederne for sig for et år siden, hvor der lå skibe i lange rækker, hugget op og alt muligt. Sådan, det så meget dystert ud, og man tænkte, så er det slut med at komme ud og nyde ferien til søs. Men det er det ikke. Hvordan går det? Jamen, det går fremad, skal vi sige det sådan. Der ligger stadigvæk skibe rundt omkring, som ikke er aktive endnu. Men vi sejler MSC Cruises med cirka halvdelen af vores flåde i øjeblikket. Og vi var jo i øvrigt det første rederi til at genopfinde krydstogt. Det var ikke det, jeg mente, men som startede med at sejle. Vi har sejlet siden august sidste år med et par skibe, og så er det så eskaleret, og vi sejler nu med 11 skibe rent faktisk rundt omkring i verden. Altså er det så primært sådan, hvis vi sige, hvor der syd og sol og i Karibien, eller er det sådan lidt over? Vi skulle jo rent faktisk have sejlet i Nordeuropa her også i hele 2021, hele sommeren, ud af København blandt andet. Men det blev der sat en stopper for, da vores skibe ikke fik lov at komme ind i havnen, hverken her eller i de andre nordiske lande. Det satser vi selvfølgelig på, at det er i fuld sving igen til næste år, når sommersæsonen starter her. Men ellers så sejler vi jo i Middelhavet. Vi sejler hele vintersæsonen i Emiraterne, ud af Dubai, med et af vores helt nye skibe. Og vi kommer til at sejle nu, da USA endelig igen lukker op, ud af Miami og Port Canaveral til hele Karibien. Og får tre skibe, vi sejler rundt med i Karibien hele vinteren her. Er planen. Er det så fuld belægning, eller er det, hvor man kører 80%, eller hvordan er det? Nej, vi har nogle sikkerhedsregler, som hedder, at vi må maks have en 75% belægning, som det ser ud pt. Og det betyder jo selvfølgelig også, at myndighederne i de forskellige lande, som vi besøger, er jo en aktiv spiller hver især, og som også har nogle regler, som vi er nødt til at overholde. Og det betyder selvfølgelig også, at alt, hvad MSC Cruises laver, bliver foretaget i en safe bubble, således at udflugter og så videre foretages i en safe bubble. Hvorfor vi er startet så tidligt i august sidste år, er fordi vi var markedsledende og markedsførende på det, der hedder en protokol, en sikkerhedsprotokol, hvor du simpelthen ikke kunne gå af vores skibe på egen hånd. Du kan kun komme af vores skibe, hvis du køber en udflugt på skibet. Okay, og så kommer en bus eller en lignende. Præcis, præcis. Så du er kun den gruppe fra MSC, som jo i øvrigt alle sammen inden ombordstigning er blevet tjekket, har fået tests, alt til fadet hørende. Ja. Så sikkerheden er altid vores topprioritet, naturligvis. Men man kan jo så sige, sådan lidt egoistisk som forbruger, kan man sige, hov, kun 75% dækning, belægning. Nå, det var da, vi skulle tage afsted, så er der jo ikke så meget pres på bar og på ting og sager ombord. Ja, men det er rigtigt. Sådan er det jo reelt set. Man kan jo i hvert fald i sommersæson godt
komme ombord på nogle helt fulde skibe, hvor belægningen er 100%. Okay. Ja, stort set 100% i hvert fald. Ja. Det kan man sagtens opleve. Men i øjeblikket vil man aldrig komme ombord på et skib med 100% belægning. Det kan ikke lade sig gøre, simpelthen. Men når du så siger, at jeg er en safe bubble, det vil så sige, hvis nu sådan lige skal lidt ud pap. Hvis nu man finder ud af, hvad man egentlig godt på et krydstogt, det måske i vinterferien eller lignende, og hvor der helst er lidt varmt og så videre. Hvornår skal man så, er det så hele vejen, for man skal komme ud i lufthavnen, man skal ligesom gå ind i en boble, og hele vejen det igen skal være tjekket, hvor folk er vaccineret, eller hvad det er? Ja, nu er det jo sådan, at vi MSC Cruises står jo, i hvert fald som udgangspunkt, kun for selve krydstogtsdelen, ud af afrejsehavnen. Selvom vi også sælger flypakker og så videre. Det er klart, alle lufthavne i hele verden i øjeblikket har jo nogle restriktioner, som man er nødt til at forholde sig til. Det er vi ikke herre over på nogen måde. Men det er klart, at hvis man tager et fly til Middelhavet for eksempel, til Genua eller hvad ved jeg, og står på et af vores skibe der, så kommer man til havnen, og der er stadigvæk de samme sikkerhedsregler ved ombordstigning, som der hele tiden har været, trods det her flere lande efterhånden begynder at lukke op. Vores sikkerhedsboble fungerer stadigvæk på fuld tryk. Så tager det så meget, meget længere tid at komme ombord, eller altså, man skal selvfølgelig være vaccineret eller have papirerne i orden osv., men det normale tjek, man kender fra krydstogt, hvor man skal blive tjekket ind og kufferter blive afleveret alt det her? Altså, det tager, selve procedurerne tager lidt længere tid, end de har gjort tidligere. Men derfor har vi også gjort det nu, at vi har introduceret nogle tider på hver enkelt billet til kunderne, hvor de må komme i havnen, så vi ikke har 3.000 mennesker stående på samme tid, som skal gå ombord på skibene. Hvis de bliver overholdt, så har vi nogle procedurer, som egentlig er ganske smidige og meget nemme at have med at gøre. Så skal vi lige selvfølgelig have det der sidste spørgsmål, som der jo altid er, når man snakker krydstogt. Så tænker folk jo, jamen, jeg er jo ikke mange millionærer. Jeg har jo ikke vundet lotto og så videre. Det kan være, at man har fået sine feriepenge, og så har gemt dem lidt og siger, nu skal vi skulle afsted lige en måned, så har vi en tur. Punkt 1. Skal vi tage de der klassiske først. Hvor er vi henne af? Snakker vi 100.000, eller hvor sådan på prislaget er man henne for at skulle have sådan, lad os så sige, 8 dage ombord på et skib? Vi kan godt levere et krydstogt til 100.000. Det er så et verdenskrydstogt på 117 dage. Okay. Men som udgangspunkt er krydstogter efterhånden, jeg skal passe på, hvad jeg siger, for at blive upopulær, men alle kan være med i dag på krydstogter. Vores priser starter på omkring 4.000 kroner for en uges krydstogt, inklusive fuld forplejning, al underholdning osv. Det eneste, som kommer oveni, er drikkevarerne og så en service charge ombord på skibet. Men generelt, hvis man regner med et sted mellem 4.000 og 7.000 kroner, så har du et ganske fint udgangspunkt til en basispris. Ja. Så kan man så sidenhen tilkøbe, hvis man vil det. Suite og balkon og hvad der hører til. For eksempel, en, nu spurgte du før om vinterferie og så videre. Vores krydstogter i Emiraterne for eksempel, ud af Dubai, koster cirka 5.000 kroner i øjeblikket for en uges krydstogt. Så skulle der en flybillet derned, men der flyver flere forskellige selskaber derned, og det koster ikke ret mange penge. Så det er til at have med at gøre. Og så det sidste klassisk, man også hører, det er, at sådan noget krydstogt, det er jo sådan noget for folk med gråt hår, der bare sidder der og skal spille brits, og høre læse bøger, og strikke og hækle, hvad vi er. Men det er det jo egentlig ikke mere, vel? Altså, det har det ikke været de sidste 20 år, vel? Det er en skrøne. Det er en skrøne, må man sige. Vores gennemsnitsalderen på de passagerer, MSC Cruises har, ligger på omkring 42 år. Okay. Nu ved jeg godt, at vi også er et selskab med rigtig, rigtig gode børnepriser osv. Ja. Så børn er regnet med i den statistik. Ja. Men hvis man regner med, at gennemsnitsalderen er på omkring et halvt hundrede år, så noget lignende. Ja. Det krydstog, der er for unge mennesker, det er for familier, det er for par, det er for kærlighedspar og så videre, så videre. Der er alt til fadet hørende på krydstogt. Det er der i den grad. Men man kan jo så også vel gå ind hos nogen som jer, eller dine kollegaer rundt omkring, og så vælge ud og så se, er det nogen, fordi man skal jo heller ikke ind på et partycruise, der hvor det er som at være en partybus 8 dage, vel? Det har vi ikke. Det tilbyder vi ikke hos MSC Cruises. Vi er faktisk det rederi, som har spyttet flest splinter nye skibe i søen.
Og vi har en plan om, at i 2026 har vi tredoblet vores flåde, således at på det tidspunkt har vi 29 topmoderne skibe. Alene i år har vi sat to nye skibe i søen. Ja, altså man må sige, man kan også stoppe lidt og ryste, for jeg regner, at jeg skulle snakke med en mand, der vil fortælle, ja, jo, altså, vi sejler halv kraft og halv skibe, så man ikke giver fuld gas. Jamen, jeg vil egentlig hellere vente om at sige, vi sejler allerede nu med halvdelen af vores flåde, og vi sætter flere og flere skibe i søen. Så vi er fuld af fortrøstning over for de nye tiltag, og hvor mange lande, som efterhånden åbner op, og flere og flere bliver vaccineret, osv. Så det skal nok komme tilbage på fuld kraft. Sidste spørgsmål, det kunne være dejligt på sådan en krydstogt, at man ikke skal starte med at flyve langt væk og sådan noget der. Kommer der noget, har I noget, hvis man er ude fra København for eksempel, eller hvad? Det har vi hele sommeren. Okay. Fra slutningen af april til medium september. Okay. Og der sejler vi med to skibe rent faktisk. Norske fjorde den ene uge, og Baltikum den anden uge. Det vi lige mangler at få med, det er Rusland, St. Petersborg. Ja. Men der er et halvt år til endnu, til vi begynder at sejle. Så lad os se, hvad der sker. Under alle omstændigheder, så sejler vi med et af vores helt nye skibe, MSC Grandiosa, som under normale omstændigheder er plads til 6.300 passagerer. Det er, når alt er belagt, alle køjer osv. Vi sejler med omkring 3.500 passagerer, 4.000 passagerer osv. Men skibet er jo nomineret til det. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, et skib til 6.000 passagerer, nej tak, det er ikke noget for mig. Men man skal bare tænke på, at skibet er jo tilsvarende større. Og der er alt, hvad der hedder faciliteter ombord på skibet. Det er jo sådan den sidste ting, der man tit hører folk. Nej, jeg har været afsted en tur til Moslofærgen, og bo her, skal sidde en lille boks nede i kælderen og bo det, og der var ikke mad til alle og sådan noget der. Nå, så har jeg været på krydstogt op der. Du ender med efter 8 dage at gå fra bord, og slet ikke været i alle restauranter eller bare. Nej, men det er rigtigt. Det kan man selvfølgelig tænke. Men alligevel er det jo en form for sejlende by. Og nu siger du selv, Oslofærgen, rigtig mange gæster, når jeg rundt og viser min skib frem og så videre, siger, jamen vi ved godt, hvad krydstogt det er. Vi har sejlet til Oslo mange gange. For det første, og nu ved jeg godt, det er meget populistisk, og jeg sikkert får nogle tæsk, men Oslobådene kan ligge på vores agterdæk på de store skibe, mere eller mindre. Nej, det er selvfølgelig noget sludder. Men vores store skibe er 350 meter lange, stort set. Og har alt til fadehørende. Blandt andet en centerpromenade, 100 meter lang, med butikker, restauranter og shops osv. I to etager. Så der er alt til fadehørende. Jamen altså, du har helt ret, fordi det er man klassisk kører folk til. Godt. Jeg skal ikke forstyrre mere, at du er ude for at skal fortælle. Ja. Og det var dejligt at se, at du smiler, så glad ud. Ja, absolut. Absolut. Der skal mere til at kyse også. Sådan. Bare skifter ham og så nye skib. Og så bare simpelthen. Godt, jamen. Tak for det. Tak. Det er jo skønt. Det er rigtigt. Og så på denne årstid kunne det virkelig være dejligt at sidde på agterdækket der med en kold drink og 25 grader. Det tror jeg, de fleste godt kunne bruge nu her ovenpå alt det, vi har været igennem. Men hvis man nu godt kan lide vandet, og ikke noget, egentlig har lyst til også den der oplevelse af at kunne komme fra destination til destination i løbet af nat. Næste dag er der ny havn, og så kan man gå i land. Men man ikke rigtig måske lige har talt det der med de lange flyveture, eller om de meget store skibe, 6.000 mennesker. Det lyder meget, men det er også meget, meget store skibe, så det føles ikke så slemt. Men alligevel, så er der også en anden mulighed. Der er noget, der hedder flodkrydstogter. Og hvad det går ud på, det fik jeg en start med Susanne, som er guide, og virkelig brænder for det, har været afsted utallige gange, og kan fortælle vidt og bredt, og virkelig med en passion for det. Så jeg fik en snak også med hende om, hvordan det så foregår, og hvilke floder det så er, og hvor store skibene så, og hvordan det vil ledes. Så har I lyst til at komme og rejse sådan, han kan hytte nye destinationer hver dag, men synes det der med de store oceaner er lidt forskrækkende, og man måske er tendens til søsyge, eller hvad vi er, så er det måske det her, der er det rigtige valg.
Så prøv at høre her, hvad Susanne fortæller om en skøn rejseform her i Europa. Flodkrydstogt. Susanne, som jeg har snakket med mange andre kollegaer herude med forskellige tilbud, så er der en utrolig rejseløst hos folk. Sådan opsparet. Nu vil man gerne ud og opleve noget. Og det er jo også fint nok med sådan eksotiske steder. Men der er jo også nogle muligheder i vores eget dejlige Europa at komme ud og se ting og sager. Og nu flodkrydstogter. Det lyder jo virkelig, man kan se sig selv sidde der på dækket og se verden krybe forbi. Er det så romantisk, som man tror, eller hvad? Altså, det kommer jo lidt an på, hvor man tager hen, hvor romantisk det er, ikke? Men hvis man nu for eksempel tager til Rhinen og Mosel, så er der bare drysset slotte ud over det hele, som om det var sådan en salt- og peberbøsse, ikke? Det kan man jo godt kalde lidt romantisk, ikke? Eller også så kunne man have det så romantisk med at sidde med en drink i baren og hygge sig lidt og kigge den i øjnene, som man nu synes, man skal dele den drink med. Og man får dejlig mad og den slags. Så altså, der er forskellige destinationer, som men lige, er dejlige. Fordi, altså, ja, nogen har jo selvfølgelig måske set Hercule Poirot og lignende, hvor man ser det sejler rundt på Nilen og så videre. Ja. Men hvordan er skibene i dag? Altså, hvordan foregår det? Hvis man siger, man gerne vil, for eksempel som siger, ned i Tyskland og starte et sted dernede, hvordan kører man selv ned, eller flyver man ned, eller hvad gør man? Altså her hos Best Travel, der tager vi som regel flyet. Der er også nogle ture, som er busrejser. Mm. Og så ankommer man til udgangspunktet, går ombord i skibet, får sin kahyt, og så er man sådan set der, lige til rejsen slutter, og man tager flyet eller bussen hjem igen. Okay. Så man skal ikke hele tiden pakke ud og pakke ind og bla bla bla. Man sidder, hvor man er, og så går man i land et nyt sted hver dag, og så er der en udflugt og en guided byvandring for eksempel, eller lidt tid på egen hånd, hvor man kan nyde nogle spændende og afvekslende byer, ikke? Men hvad store er skibene så? Altså, fordi nogen har jo lidt, måske, kan man sige, store brum, hvor modstak krydstogter med 6.000 mennesker, og folk siger, ej, jeg overrasker ikke alt det. Det vil godt være sådan lille, og det er meget fint at måske møde nogle mennesker, som er på samme, har den samme tanke og gerne vil ud og opleve noget sammen, så kan man få nye venner den vej. Ja, det kan man jo bestemt godt. Altså, man sidder og spiser ofte sammen med nogle andre, som man så møder, ikke? Og så er der også mulighed for at møde dem i baren og altså til forskellige arrangementer og gå tur. Så ja, der er mange, der får nye venner på den måde. Og hvad er indkvarteringen? Er det kahytter? Det er ikke køjer. Det er dejlige senge, og man kan få dem sat både single eller dobbelt. Så hvis man nu skal have den romantiske version, så er det måske dobbeltseng. Man ved jo aldrig. Men ellers så er det, altså der er i de fleste, på de fleste skibe, der kahytter i bunden. Der har man vinduer, som ikke kan åbnes, men man kan godt se ud af dem. Altså ligesom koøjer, man kender det. Det er lidt større end koøjer. Okay, det er faktisk, altså det er en ordentlig udsigt, men den er lige over vandlinjen, ikke? Okay, ja. Og så har man også på de øvre dæk, der kan man mod et tillæg få nogle vinduer, som kan åbnes væsentligt mere, og hvor man selv kan lufte ud i sin kabine eller kahytte. Ikke? Men det er komfortable kahytter. Hvis man tænker på, hvordan de ser ud på et søkrydstogt eller havkrydstogtskib, så er det typisk mindre kahytter, og mange kan være indvendige uden vindue. Du har altid et vindue på et flodkrydstogt. Og hvis du ikke har synes, at udsigten fra dit eget vindue er god nok, så kan du gå op i panorama-loungen, og så kan du bare kigge ud over det hele, selv hvis det regner. Ja. Hvor mange er så med, fordi som vi snakker om det der, hvor der er 6.000 med et stort krydstogtskib? Ja, altså her, der er vi mellem 90 og 120 eller sådan noget. Okay. Det er så ofte nogle forskellige rejsebyråer også. Der findes nogen, hvor de charterer et helt skib kun til deres rejsebyrå, men min erfaring som rejseleder på krydstogter, det er altså, at der er dem fra Best Travel, og så er der også et eller to andre danske eller norske eller svenske rejseselskaber ombord. Ja, er der også noget, der er mange? Altså, jeg kan godt forstå mig også måske sådan Ritzklubben eller venneparet eller skakforeningen, hvad vil jeg, dansetruppen, eller sådan, så tager sted sammen 6-8 mennesker. Absolut, og så kan man jo så bede om at få et bord, så man kan sidde sammen, ikke? Og så møder man måske ikke så mange andre mennesker end sine gode venner, som man allerede kender, ikke? Men,
Men så er det jo en fantastisk ramme at, at nyde livet i, ikke? Fordi altså, alt er der. Der er lækker mad tre gange om dagen, og så er der kage, og så er der kaffe, og så er der ekstra snacks og natmad. Og hvis man ikke tager et par kilo på, så er man selv ud om det. Ja, sådan. Det er virkelig en... Og så kan man jo så sige, i forhold til den anden type kultur, hvor man er nødt til at gå langs kysterne og lægge til i de lidt mere sådan måske ikke så pittoreske og hyggelige byer, ja. Så forestiller man lidt, når der er flod, så er det vel mange gange små, både hovedsteder og også mindre byer, man kommer ind i. Jo, altså, men det kommer jo lidt an på, hvilket krydstogt man vælger at tage på. Ja. Altså, fordi hvis man netop sejler på Rigen og Mosel, så er det nogle meget nuttede byer, man går ombord i. Ikke? Ja. Hvis man har et krydstogt fra Amsterdam til Basel, så lægger man faktisk primært til i større byer. Ja. Og så er der sådan et lille stykke, som er den romantiske Rigen, ikke, med slottene og den slags. Og ellers er det mere sådan en storbyoplevelse, men med eget skib, så man kommer hele vejen afsted. Ikke? Og så er der sådan noget som Donau, hvor man måske begynder ude på landet i Rumænien, og der sker ikke meget andet. Der står en ko, og der er en fugl, der piper, bla bla bla. Ikke? Og så sejler man lige så stille mod store kulturoplevelser, Budapest, Wien, og fantastiske slotte og koncerter og den slags. Eller man sejler den anden vej. Man starter med storbyoplevelsen, og ej, hvor er jeg stresset. Og så sejler man ud på landet, og så står der en ko, og så er det bare så hyggeligt og helt ned og ferie. Ikke? Så det, altså, det er jo meget forskelligt, hvad der, man kan opleve langs floderne. Derfor, så, selvom man har været på et flodkrydstogt, så kan man faktisk stadig finde nye oplevelser, som er helt fantastiske. Og så det der med, at der skibet er forholdsvis lille, så ligger det til sådan... Det er meget tæt på centrum i de steder, hvor man kommer ind. Ja, det, altså, som regel er det god afstand. Altså, hvis man går sådan nogenlunde okay, så er det god afstand. Ja, ja. Ikke? Bestemt. Og så er vi jo nok nødt til at sidde og sige, ja, det er godt nok. Hvad koster den? Hvad koster den? Hvor er vi henne? Altså, hvor lang tid typisk? Sådan noget, er det 8 dage, eller 14 dage, eller 4 dage? Eller hvad? Jamen, det er faktisk også meget forskelligt. Altså, alt er forskelligt. Du er svær at få noget ud af. Ja, det er fuldstændig umuligt. Ja. Nej, men det er fordi, at vi har jo både sådan nogle 5-dagesture. Faktisk har vi helt ned i 4-dagesture, tror jeg. Okay. Og jeg ved faktisk ikke, hvad de koster. Fordi jeg er jo som rejseleder, ikke som en, der sælger det. Ikke? Folk må gå ind og kigge. Ja, sådan må det være. Ja. Men det er jo klart, at altså, jo mere tid man er der, jo mere luksuriøst et skib man vælger, eller jo højere op man vil bo på dækkene osv., jo større udgifter er der selvfølgelig også forbundet med det. Men når man tænker på, at stort set alt undtagen, hvad man drikker sig i hegnet med, er med, ikke? Så er det altså okay. Ja, man skal jo sætte op imod det at have et altså godt hotel, byhotel, værelse i 5 dage eller noget. Og her sejler den rundt til en ny by hver dag. Nemlig. Og så er det jo så selvfølgelig også, fordi nogen tænker, ej, jeg kan slet ikke have det med både og skib og bølger og søsyg og sådan noget. Det er jo begrænset, hvor søsyg man kan blive, når det er på en Det er meget begrænset. Jeg kan sige, at jeg kan blive søsyg i Rungsted Havn, okay, hvis jeg går på en eller anden vens båd. Ikke? Ja. Men jeg kan sejle op og ned af de floder uden problemer. Fordi at vandet går én vej, så der er ikke ret mange bølger, og det er altså ikke noget problem. Ja. Man bliver ikke søsyg. Ja. Jeg gør i hvert fald ikke. Det er måske også en måde at prøve, om man har flere for det, inden man måske kan sætte noget endnu større. Så siger absolut, så Hvordan ser det så ud? Som, fordi det er så også fint nok, at du står og fortæller, alle folk sidder derhjemme og er klar til at ringe og bestille. Og så siger, men alt er udsolgt frem næste 2 år, sådan noget, eller er der pladser? Kan man, altså, der er stadig pladser, ja. Altså, man kan godt mærke, at salget er ved at komme op igen. Ikke? Altså, det er det faktisk. Men der er pladser. Men det er jo også primært vel en sommerfornøjelse, eller forår og for sommer, eller hvad? Det er igen de forskellige destinationer, jeg beklager meget. Nå, okay, ja. Men det starter i forårssæsonen med blomsterkrydstogter til Holland, for eksempel, hvor man kigger på flotte tulipaner og den slags. Og så fortsætter det måske sådan Rigen i forsommeren, så kommer Donau op, og så hen sent på sommeren, så kommer Rigen og Moselturene, ikke? Så det er lidt afhængigt af, hvor man vil hen, og alt det der, som gør, at jeg ikke er tændt for noget ud af. Så har I så mange sådan, genganger? Altså folk, der har været på en, siger, så skal vi også prøve den der, og vi har også tænkt at se det i efteråret og alt det der. Ja, det har vi bestemt. Ja.
Og der er også folk, der elsker nogle bestemte skibe, og så kommer de på dem også, hvis det er en anden rute. Ikke? Så altså, nu har jeg sejlet her i august-september rigtig meget på Rigen og Mosel. Og flere af de gæster, jeg har haft der, har sagt sådan, ja, men vi skal måske på julemarkedstur her til december, og der er også blomsterkrydstogtet, og det med det samme skib, fordi de bare elsker det skib. Og så siger du selvfølgelig, ja tak, ring hjem. Det siger jeg nemlig. Ja, ja, var du, var du skarp. Ja, godt. Men ja, man kan sige, at det er jo noget med at gå ind, fordi der, som du siger, at man, der er meget, meget at vælge imellem. Så, ja. Men hvis man aldrig, hvad vil du sådan anbefale, som man sidder og siger, det kunne godt være, at man måske skulle give sine forældre en eller anden oplevelse. Ja. De har guld på eller hvad eller andet. Eller, ja, ja. Hvad aldersgruppe er det for øvrigt? Altså, det, nok, det er 50, altså, 70 år, eller hvad? Ja, altså, folk, der er yngre end 50, ser vi ikke ret meget. Nej, nej. Det er, altså, det er folk, der ligesom regulært har valgt det til, ja, ikke? Ja. Hovedparten er 65 plus. Ja. Og der er også folk, som er noget ældre, ja, ja, men så vil de som regel være sådan ret fit. Ja, ja, altså sådan, så at de kan godt gå hen til bycentrum alligevel. Ja, livsnyder. Det er livsnyder, ikke? Det er folk, der godt kan lide at spise godt og drikke godt, sove godt, se noget, måske sidde på dækket med en bog, hvis solen skinner og den slags, ikke? Det er en dejlig rejseform, og altså... Ja, du er en god sælger. Hvis du er... Jamen, jeg elsker at være på dem. Det, hvad kan jeg sige andet end, jeg kom med? Ja, ja. Super. Jamen, jeg synes jo, at det er fantastisk, og det hører op af en god idé. Man sidder i de her tider tit og tænker, hvad skal vi give mine forældre? Så det er også svært, fordi folk har jo alt i dag, og de skal, altså, hvad mangler de? Ja. Og så vil det godt være at sige, vil du gå ind og kigge? Og så ser man ikke, der var sådan en hyggelig tur. Fordi, og hvis man, altså, hvis man vil starte med noget, jamen, så er det måske sådan et blomsterkrydstogt, som kun er 5 dage, eller et julemarkedstur, hvor man kan mærke, at man kan lige have er på sådan et skib her, ikke? Ja. Og også kan jeg forestille mig så, selve flyet, hvis man tager, skal man ned med fly, det er jo også forholdsvis hurtigt, ikke? Det er en kort flytur ja, også, ikke? Ja, det er det også. Men altså, man skal jo så stadig køre bus fra, fra lufthavnen. Ja, ja. De lander ikke lige ved siden af de der helt små byer, sjovt nok, ikke? Altså. Nej. Så der er hvad er der til Frankfurt, der er vel en time og kvarter eller sådan noget, ikke? Og så er der i hvert fald halvanden time med bus bagefter. Ja, ja. Men det er 3 timer. Det er jo ikke... Fordi nej, det er ikke 10 timer. Fordi det er jo sådan en tjeneste, som måske kan være med til at lidt ældre, man skal tænke, nej, det overrører sig ikke siden flyver og alt det der. Så jamen, det er spændende og dejligt, og det er jo også virkelig fint, fordi det depot er jo også netop, at dem, der skal ud og møder, det er ligesindede, der også godt kan lide at rejse og lige opleve noget. Og ved om kultur og kunst og så videre. Ja, der er god stemning på turen. Ikke? Godt, tak for det gode råd. Selv tak. Det er jo skønt at høre Susanne fortælle, man får virkelig bare lyst til at komme afsted på sådan en tur ned. Det kan både være her op til vinter og opleve julemarkedet ned igennem Europa, det kan selvfølgelig også være i foråret, hvor man kommer forbi vinmarkedet nede i Tyskland osv. Det er virkelig en rejseform, som jeg tror tiltaler mange. Det er Europa, det er et værelse, du har, en kahyt, du har, og så er det bare sceneriet, der skifter i løbet fra dag til dag. Og så får du nye oplevelser igen hver eneste morgen. Det er jo dejligt. Det var, hvad vi havde for jer i dag. I kan huske, I kan se det her og mange andre programmer på vores YouTube-kanal, VLTV eller Vesterbro Lokal TV. Hvis I søger det på YouTube, så kan I gå ind. Der ligger nu efterhånden 400 programmer, så der er masser at kigge på. Også de her programmer ligger også deroppe, så I kan gå ind og se dem igen, eller sende link til en anden, der gerne vil have lov at se det. Husk dog lige at like programmerne. Det er altid godt, at vi kan se, at I godt kan lide det, vi laver. Vi ses igen her på kanalen, samme tid, samme sted. Kan I have en rigtig god uge.